sådan Skal du der. teste? Fuck. Er det okay? Jeg kan se, du har brug for noget hjælp. Ej, dårlig, mand! Jeg rører hende der, fuck det der pisse. Jeg tror hende random, man kan. Ej, man, var det waste of time, that shit, man. Jeg får virkelig ingen progress på Jen, så jeg kan ikke engang redde for hende, man. Dum living up to his name. Brino! Ja, du. Jeg er idiot, for helvede, det ved du godt. Nej, du er ikke idiot. Jeg kan ikke opfatte det. Hvor er det spil? Okay, så gør jeg sådan her. Jeg gør sådan her. Ja, genialt. Så lige når vi holder hånd med kraften. Use the force. Ja. Use the force to hold hands with the homies. Ja, fordi kropskontakt er homo. Og flækker vores bot heroppe bare fucking tower, mand. Giver hinanden hånd. Wow, fuck, hvor gay, mand. Svæver I helt væk, mand. Det er helt stået af, mand. Jeg synes, du skal lege en sjov leg, der hedder træk splitten, og så løber efter Brino. Jeg er fan. Han kaster den kræfter med ind til mig, sviner. Nej, ude foran mig. Tæt på. Ej, jeg er ikke psykopat, vel? Mine ører ringer. Hallo, hvem er det? Jeg skulle ikke sige, hvem er det? Hvor det der kogt, ikke, det er den sygeste low quality humor, jeg Hallo, det bliver ikke mere peak humor end herinde, det ved du også godt. Jeg har recording på, så please sig noget sjovt på et eller andet tidspunkt. Noget sjovt på et eller andet tidspunkt. Hvor er du sjov. Ja, ikke? Fuck, mand. Det burde jeg ikke finde så sjovt. Please dø. Ja, please, jeg vil gerne. Jeg gemmer det lige bare for sjov. Ja. Jesus Christ. Så skulle du blive med at løbe din hund, mand. Nej, Jeg kan ikke hele jer alle sammen. Hvorfor grinte jeg af det der, mand? What the fuck, mand? Det er ikke engang sjovt. Jeg fik en loot chest. In the flow. I move your body, put your hand to the floor. Hvad der har lavet den sang? Operators rock. Ham der Hofstad, hvor fuck er den her? Det ved jeg ikke, fordi så synes jeg, vi skal lade ham synge den. Headshot, bitch! You just got owned! Vi er enige om, Lars, han er sådan den eneste, du godt kan finde ud af at spille, ikke? Jo. Hvorfor har du stadig ikke noget hero damage? Jeg har set. Fuck dog. He's already dead, man. Don't do it. Don't do it. He's already dead. Bro, du kommer til at være det første navn på min suicide note i nat, okay? Det var fucking dark, det der. Holy shit. Det er fucking okay, babe. Det er okay, babe. Jeg kunne slet ikke koncentrere mig der. Oh shit. Shit got spicy real fast. Why I'm so bad? Why are you so mad, though? Because the game is not Why you fucking being... suck dick? Why am I being sucked? Fucking Skal ikke sidde og sige miau. Hvad så med woo eller noget? Yes, please. Yes, please more. Det vil han gerne have. Barnas! Onkel Anvej. Nej! Blev lige badet, Eat my head, man. You want some head? Nope. Ja, det hedder vel ikke et blowjob for ingenting, vel?
blowjob i Afghanistan og Danmark er to meget forskellige ting. Oh my god, man. Jeg svært på, det der kommer ud af din mund nogle gange, ikke? Altså. Du er fucking vanvittig. Fuck, man. Ikke vanvittigt. Ikke vanvittigt. Bare sandheden, du ved. Hallo? Hey, Magnus. Hello, Magnus. Big Dick Magnus, man. Hey, hvorfor er du det for? Er det ikke det, de kalder ham? Nej. Skal du tjene? Eller dig? Sylvanas og jeg er på vej. Nej! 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 Oh! God. Om et sekund! Hvad sagde du, Lukas? Ja, sådan. Skal du teste? Skal du også teste? Skal du også teste? Så misser jeg dem 1 sekund. Nej! Oh Jesus shit! Christ, man. Du var da i gang med at have en aneurysm og tro. Vil du væk med dig, mand? Du klam på homo-klam. What the fuck?